I dag skal vi se på to af de klassiske opstillinger, der bruger operationsforstærkere. Vi benytter vores øvelsesprint, som vi kender så godt fra de andre øvelser, og vi benytter selvfølgelig specielt feltet omkring operationsforstærkeren. I forhold til det øvelsesprint, som I har løjet op i forbindelse med jeres øvelse 1, så har jeg ændret en lille ting på det her print. På den måde kommer opstillingen her til at ligne tavle 5 og tavle 6, som vi kender det fra klasseundervisningen. Vi skal nu have sat noget spændingsforsyning til operationsforstærkeren. Det skal vi gøre ved at forbinde de tre printspyd her, hvor der står 0 volt, hvor der står plus og hvor der står minus, til spændingsforsyningen. Spændingsforsyningen har vi herovre. Det er en kasse, der er sat op til at kan give 0 volt, så kan den give plus 9 volt og minus 9 volt. Vores opgave er at forbinde den. Vi har nu sat forsyningsspændingen på. De tre ledninger, vi ser her, dem ser vi normalt ikke på en tavleopstilling, og hvis vi ser på tavle 5 og tavle 6 fra lektion 13, kan vi også se, at vi ikke har tegnet forsyningerne på. Den første opstilling, jeg vil vise, det er en opstilling med en inverterende grundkobling, og det vil sige, at vi skal benytte minusindgangen som input, og vi skal selvfølgelig sikre os, at der er en tilbagekoblingsmodstand. Ser vi på opstillingen her, så sidder der mange modstande på inputsiden. Men de er ikke forbundet, så det vil sige, at vi kan lave lige præcis de opstillinger, vi har lyst til. Tilbagekoblingsmodstanden den sidder her, og den er på 100 kiloohm. Det vil den være i alle opstillingerne. Her til den ikke inverterende grundkobling, der skal jeg så have en inputmodstand, som sidder imellem det inputben, jeg har, og så minusbenet på operationsforstærkeren. I det her tilfælde er det modstanden på 10 kiloohm. For opstillingen her kommer der altså til at gælde, at vi har en R1 på 10 kiloohm og en R2 på 100 kiloohm. Benytter vi formlen for forstærkningen på en ikke inverterende grundkobling, der ved vi, at vi skal få en forstærkning på minus 10, som er givet som minus 100 kiloohm divideret med 10 kiloohm. Jeg vil nu forbinde inputtet, sådan, så vi kan putte noget signal ind i opstillingen. Og så vil jeg forbinde to multimetre, en med inputtet, og en med outputtet. Så er opstillingen færdig. Vi har nu forbundet et inputsignal til den venstre side af modstanden på 10 kiloohm, og vi kan se på multimeteret i den her side, at vores inputspænding er på 0,49 volt. På output-siden der har jeg forbundet et andet multimeter til den udgang, vi jo normalt kalder V-out, og vi kan se, at lige nu har vi en udgangsspænding på minus 5 volt. Og vi kan se, at hvis vi dividerer udgangsspændingen minus 5 volt med med inputspændingen på de 0,5 volt, så kan vi se, at vi har en forstærkning på minus 10, og det er jo præcis, som vi forventede det. Vi kan nu prøve at variere den spænding, som vi putter ind i kredsløbet. Vi kan prøve at skrue ned for spændingen, og vi kan se, at nu er vi nede på 0,4 volt, der bliver til minus 4. Og fortsætter vi ned, kan vi se, at vi får den her perfekte lineære forstærkning, indtil vi kommer helt ned på en inputspænding, der rent faktisk bliver negativ, og vi kan se, at nu bliver den negative inputspænding til en positiv outputspænding. Og vi kan prøve at gøre spændingen en lille smule mere negativ. Nu har vi 0,26 volt, og vi kan se, at vi får plus 2,6 volt ud. Igen bekræfter det altså, at opstillingen virker som forventet, og vi får en forstærkning på minus 10. Jeg vil nu bygge en lille smule om på opstillingen, således at nu piller jeg inputsignalet af, og det vil sige, at nu har jeg ikke længere en inverterende grundkobling. Nu vil jeg lave opstillingen til en ikke-inverterende grundkobling i stedet for. Jeg vil stadigvæk benytte de samme to modstande, som vi benyttede til den første opstilling. Vi har tilbagekoblingsmodstanden på 100 kiloohm, og vi har en R1 på 10 kiloohm. Men i en ikke-inverterende grundkobling, der husker vi, at modstanden R1 går fra minusbenet og ned til vores referencepunkt. Jeg skal derfor bruge en ekstra ledning, som jeg forbinder fra den ene ende af modstanden, det der altså før var vores inputpunkt, og ned til referencepunktet. Jeg har nu gjort opstillingen til en ikke-inverterende grundkobling.
Inputtet på en ikke-inverterende grundkobling, det skal jeg putte direkte ind på plusbenet, og jeg vil derfor benytte inputtet her, hvor der slet ikke er nogen modstand imellem inputbenet og plusbenet. Umiddelbart ser vi nu, at en inputspænding på minus 0,26 volt, den bliver åbenbart til minus 2,9 volt. Og hvordan kan det nu hænge sammen? Jo, vi husker, at formlen for forstærkning i en ikke-inverterende grundkobling er givet ved R2 divideret med R1 plus 1. Det vil sige, at i det her tilfælde får vi altså 100 kOhm divideret med 10 kOhm, det giver 10, og så plus 1, det giver altså 11. Og så passer vi, og så kan vi se, at regnestykket passer, fordi de minus 0,26 volt gange 11, de bliver til minus 2,9 volt, ganske som vi ville forvente det. Og vi kan prøve at variere spændingen præcis som vi gjorde det før. Hvis vi varierer inputspændingen til at være cirka minus 0,5 volt, det har vi her, så kan vi se, at vi får minus 5,5 volt ud. Og tilsvarende gør vi spændingen positiv, så kan vi se, at fortegnet følger med. Nu har vi 0,25 volt som input, og vi får 2,8 volt som output. Igen, præcis ganske som vi ville forvente. Og vi kan prøve at skrue lidt mere op, til vi kommer op til en halv volt inputspænding, og vi kan se, at nu får vi 5,7 volt ud, og igen passer det altså med, at vi har en forstærkning på en faktor 11. Skruer vi tilstrækkeligt meget op for inputspændingen, så ser vi, at noget går galt. Nu har jeg en inputspænding på lige over 1 volt, og vi skulle forvente, at jeg som udgangsspænding får i omegnen af 11 volt. Men jeg får kun 8,6 volt. Men det skyldes jo naturligvis den forsyningsspænding, jeg har sat på. Vi arbejder med et sæt batterier som forsyningsspænding, og vi har en positiv forsyningsspænding på 9 volt og en negativ forsyningsspænding på minus 9 volt. Det betyder naturligvis, at vi aldrig kan få spændinger ud, der overstiger intervallet fra minus 9 til plus 9 volt. Og det er præcis det, vi ser, der sker i opstillingen her. Inputspændingen er for stor i forhold til den forstærkning, vi skulle have. Vi får derfor 8,6 volt, som er den naturlige øvre begrænsning i forhold til den forsyningsspænding, vi arbejder med. Præcis det samme vil ske, hvis jeg går den modsatte vej. Nu har vi en inputspænding på i størrelsesordenen minus 1 volt, og vi kan se, at der sker præcis det samme, at vi ender et sted omkring minus 8 volt, som altså svarer til den begrænsning, der naturligt er på grund af forsyningen. Nu viste den her begrænsning på en ikke-inverterende grundkobling, men det gør sig naturligvis gældende ved alle andre opstillinger på samme måde.